Du lytter til Floras fabuleringer. Berigende samtaler, refleksioner, betragtninger om det gode og bevidste liv. Mit navn er Flora Tara Melkersen. Velkommen til. Rigtig hjertelig velkommen til Louise Luxhøj i dag. Jeg har glædet mig så meget til at tale med dig, Louise, fordi det, du brænder for, er jo også et emne, jeg har været inde omkring for år tilbage, og det var der, hvor vi mødte hinanden første gang. Og så har jeg stort nyt, da du var på DR2 med dine fantastiske udsendelser om trivsel og positiv psykologi, og er jo i det hele taget en af de, i min optik, førende eksperter herhjemme i forhold til trivsel og det her med at leve et positivt liv og skrue op for de her positive værktøjer. Det er det, jeg tænker, vi skal tale om i dag. Men det kan være, at du lige vil sige lidt mere om dig selv. Ja, tak. Og tak, fordi jeg må være her. Jeg er simpelthen også så glad for det bekendtskab, vi har. Det, vi mødte hinanden jo fra rimelig langt tilbage, da der ikke var så mange, der talte om de her ting. Ikke på det niveau, som man gør nu. Så er der heldigvis sket meget, ikke? Og der er flere, der er blevet bevidste omkring, hvor vigtigt det er. Ja. Men ja, så det er dejligt at være her. Tak. Jamen, det er rigtigt. Jeg har længe brændt for det, som man kan kalde mental sundhed, for udbredt i virkeligheden meget at få udbredt viden om, hvor vigtigt det er at være mentalt sund og gøre noget for sig selv, for at hæve sit mentale sundhed, kan man sige, sit niveau, for at kunne trives, fordi det går forud for alt, hvad vi skal med os selv og med andre. Og vi har sådan en kultur, hvor vi typisk... Vi køber ting, hvis vi har et problem, vi vil fikse, eller hvis vi gør ting ud af noget, vi mangler. Og jeg kunne så godt tænke mig, at der var flere, der forstod, at man skal have den her proaktive tilgang, altså i forhold til sit mentale helbred, at der er noget, vi kan opbygge, så vi har et grundniveau, der gør, at vi kan stå solidt og godt. Og i tider som nu, hvor det er helt vildt svært for mange, inklusive mig selv og andre, så er det bare endnu mere vigtigt, at man har fokus på det her mentale sundhed. Så det har jeg beskæftiget mig med siden 2012, og det er rigtigt, der startede jeg med at udkomme med nogle programmer på DR2, og det var ligesom det, der gjorde, at jeg kom ud og blev ekspert i medierne. Dengang kaldte man det lykkeforskning, sådan lidt populært. Yeah. Og det blev misforstået, fordi det her skal vi være med hele tiden, og det kan vi tale om. Men grundlæggende så handler det om den forståelse at sammenligne den fysiske sundhed med den mentale sundhed, at lige så optaget som vi er af vitaminer og træning og søvn, søvn indgår så under begge, vil jeg sige, men det hænger også sammen. Men lige så optaget kunne det være dejligt, hvis vi var af den mentale sundhed. Det er min mission. Jamen lige præcis, jeg synes jo et eller andet sted er det mærkeligt, fordi at du og jeg, nu taler vi om, det var tilbage i 2012 allerede, vi begyndte at beskæftige os rigtig meget med det, ikke? Men folk har jo aldrig haft det så dårligt, som de har det nu, hvis vi ser bort fra corona og sådan noget. Inden der havde folk det også rigtig skidt mentalt, og ikke desto mindre, så ved vi jo, at der er en masse ting, som vi kan arbejde med, som vi kan gøre, som vi kan sætte ind med i skolerne. Det var primært der, hvor mit fokus var, ude det pædagogisk, og alligevel gør vi det ikke. Hvad tænker du er grunden til, at vi faktisk ikke formår at få det ind som en normal ting? Jeg tror, det er en kulturel ting, og så tror jeg, det er vores tendens til, at vi vil gerne kunne måle et resultat hurtigt, og hvis man forebygger noget, så kan man ikke måle det, der ikke kom. Altså, det kan man selvfølgelig. Man kan selvfølgelig måle over tid, at vi måske fik mindre stresset 5 år ud i tiden, men det er sådan et svært ikke-mål, og vi vil gerne... Altså, så på den måde er det sådan modstridende. Men når man har den viden, som jeg har, som du har, så er det jo det mest logiske i verden, at man skal tage det her alvorligt. Men vi er også som mennesker sådan nogle... vi vil gerne bare gøre det, der er rart her og nu. Det er ikke altid, vi er så gode til det der lange seje træk, eller være bevidste om, hvad er godt for mig i det lange løb. Og det er bare en menneskelig ting, som vi også må acceptere i os selv, at det kan være svært at tage det gode valg altid. Og hvis vi har det dårligt, så bliver vi endnu dårligere til at tage det gode valg. Så det er sådan noget med at hanke op i sig selv hver eneste dag, og jeg skal også gøre mine ting for at hele tiden minde mig selv om det, så det er ikke bare sådan, nu har jeg forstået det, og så kan jeg bare leve super godt. Så det kræver noget disciplin og noget forståelse, tror jeg, for at være nok motiveret for det. Og når du nu siger, at du skal hanke op i dig selv, kunne du komme med noget helt konkret? Hvad gør du for at bruge de her værktøjer og omsætte dem i din hverdag? Og holde dig selv fast i, fordi der kan jo være masser, vi kan blive triste over hver dag, tænker jeg, hvis vi vil det. Ja, masser af ting, vi kan blive nedtrykt over.
Og det er jo sådan, at vores negative følelser, de har en tendens til at sidde mere fast, de varer i længere tid end vores positive, som er mere flyvske. Så når vi først kommer ind i det her negative tankespor, eller at hele verden rundt omkring os virker usikker, og vi skal være opmærksomme på sygdomme og alle de her ting lige nu, så skal der ikke meget til, før vores tanker kommer ned i sådan en negativ spiral. Og der er det simpelthen et spørgsmål om at få afbrudt den her negativitet med nogle ting, der hele tiden bygger os op og minder os om at have et andet perspektiv også. Og sådan som jeg gør det, og det jeg vil anbefale, man gør, det er, at man får lavet sig nogle rigtig gode rutiner i sin hverdag, simpelthen en struktur, hvor det kommer ind som en naturlig del, at man får lavet, hvis det er meditation. Jeg er ikke sådan en, der går ind for, at one size fits all, så hvis alle bare kunne meditere. Der er rigtig mange ting, man kan gøre, man skal finde ud af, hvad virker for mig, men simpelthen få det ind hver eneste dag som noget, der er lige så nødvendigt som at børste tænder. Og så få det ind sådan koblet sammen. Hvis man gerne vil lave en ny vane, så er det en rigtig god idé at sætte det sammen med en anden vane. Så hvis du for eksempel, når du børster tænder, så kunne minde dig om, mens du børster tænder, og den her ting med at huske på tre gode ting, eller hvad du er taknemmelig for, som er en sindssygt god øvelse, koble den sammen med, at du børster tænder, så du får husket, at du i forvejen skal det her, og så koble den sammen, så du får det ind i din hverdag, at få gjort nogle af de her nye ting. Og jeg gør rigtig mange ting. Nu er jeg også både sådan faglig skadet, skulle jeg til at sige, men også interesseret i hele tiden for mig selv at finde ud af, hvad virker for mig. Så jeg har mange rutiner, men det er alt sammen inde i en struktur med en morgenrutine, det, der, hvor jeg går ned og bader, vinterbader, det her med at komme ud i naturen, ud i havet, er sådan meget, meget det vigtigt. Det er enormt moderne, det her med det kolde bad. Jeg også, når jeg er ved vandet. Ja. Meget moderne, og det er slet ikke, fordi det skal være sådan en viking-ting. Altså, jeg synes bare, det er, der er noget virkelig givende. Og så hav, altså det kan også være skov, det kan også være at gå ud på sin græsplæne og sidde, men at naturen naturligt understøtter vores trivsel. Og når man så er i naturen, hvis man så kan lave nogle af de her, fokusere på styrkerne, på intentionen, på taknemmeligheden, nogle af de ting, som vi sikkert kommer til at tale om i løbet af den her samtale, så koble det sammen og få det ind i sådan en døgnrytme, som gør, at du hele tiden er på et fundament af indre styrke, vil jeg kalde det, og ro i dig selv, til at kunne overskue alt, hvad der er, for der er jo hele tiden noget for os alle sammen, som kan slå os ud. Ja, lige præcis, men jeg synes, at det er en rigtig god pointe, det der med at koble det sammen med noget, man i forvejen gør. Jeg har også nogle gange, når folk siger, at de ikke kan finde plads til at meditere, så siger man, så bare når du går på toilettet, så lige finde ro og træk vejret dybt. Det kunne også være en form for en start med en praksis. Så det giver jo rigtig god mening, det du siger, allerede starte ved tandbørstningen. Jeg kan huske, jeg synes, i gamle dage, da jeg startede. Hvad siger du? Da jeg startede med at meditere, hvor det ikke var moderne, og hvor jeg så på min arbejdsplads gerne ville meditere, men det ville være sådan lidt, og det ville folk synes var underligt, så havde jeg sådan en meditationsøvelse, og så gik jeg faktisk netop ud på toilettet, og ligesom lukkede mig ud og mediterede, fordi jeg bare så gerne ville, men det var ikke en del af noget, man kulturelt kunne gøre. Det er så heldigvis ændret sig i dag, ikke? Det kom jeg bare til at tænke på, fordi du sagde det der med toilettet. Men det er jo rigtigt nok. Og det, jeg synes, der er så interessant, for ikke så længe siden, så kørte jeg sådan et online-forløb, der havde fokus på det her med styrkerne, som jo er en af de ting, vi også skal tale om. Og det, der var så interessant, det var over de her 6 uger, det var faktisk et af de online-forløb, hvor der var mest begejstring, hvor jeg kunne mærke den her, wow. Men det sjove er jo så, at folk ikke rigtig får holdt fast efter det. Og det er jo det, der tit sker, som du også siger, ej, så gør vi noget godt for os selv, og så går vi tilbage. Hvorfor er det så sindssygt svært at ændre de her ting, når vi kan mærke, at det virker, at det er godt for os? Det er et godt spørgsmål. Altså, jeg tror, det her med vores, den der lidt kortsigtet, som jeg sagde før, at vi gør bare lige det, der er rart lige nu. Altså, det er vi bare sådan mest gearet til, det der med at gøre en større indsats end nødvendigt. Og så er der så mange ting, ikke? Vi har travlt med mange ting. Der er mange ting, der hiver i os at deadlines og arbejde, og måske yderstyrede ting, hvor vi også gerne vil bekræftes og præstere. Og, altså, der er nogle andre ting på spil, så hvis man heller ikke er opmærksom på, hvad er succes for mig, kunne man også tale om. Ikke? Hvis succes hele tiden handler om yderstyrede ting, om at tjene flere penge, om at blive set, så det her med at gøre noget godt for sig selv og sit indre fundament, kan blive mindre vigtigt. Altså, så det er også et spørgsmål om prioritering, hvor jeg også ser det fuldstændig omvendt, at der er ikke noget vigtigere end dit indre fundament, og derfra vil du så kunne give at være en succes og gøre
meget mere, men ofte kommer det til at blive omvendt, fordi vi har en kultur, der også understøtter, at vi Ja. skal løbe derud af, og vi skal ses og gøre, og ja, så. Og så er der noget med det her med at have det godt, som bliver set lidt ned på os. Ja. Altså det her, når jeg har talt om lykke og glæde, så bliver det sådan lidt, jeg har jo deltaget i mange interviews i medierne, hvor sådan lidt, ja, men altså, la la, og bare high five. Og altså, man kan meget hurtigt blive misforstået, når man kommer med det her budskab, fordi vi har sådan en, også en kultur, hvor det er meget finere at være kritisk og være problemorienteret og kritisere de andre og pege på, hvad nogle andre gør forkert. Det beskæftiger vi os så meget med. Men det her med at tale om, hvad gør mig glad? Og jeg siger jo, at jeg tager lykken alvorligt, ikke? Altså, det er Ja. noget, det er sådan et motto, jeg har. Fordi, altså, og så kan man så grine af det, men hvad er der egentlig, der er vigtigere end det, end at sørge for, at man har et glædesniveau, som man kan dele ud, og det er jo ikke sådan et ego-projekt, det er jo for at kunne være i ro med sig selv, dermed kunne være nærværende, og dermed kunne være givende til sin omverden. Men vi har ligesom fået det galt ind på en eller anden måde i vores kultur. Ja, men jeg kan jo sagtens følge det, også fordi når vi taler Ole Henriksen, det er jo sådan en, der tit bliver fremhævet, når vi taler om det her med lykke, og det er også sådan lidt haha, folk synes, han er sjov og sej og sådan noget, og alligevel så griner rigtig mange lidt af ham, selvom de også godt kan lide ham, i stedet for at kigge på, at manden jo faktisk har arbejdet sig ud af et rigtig hårdt liv og en rigtig hård psykisk tilstand, og faktisk har vendt sit liv også til, jeg tænker også, at hans succes, som han har med sin virksomhed, faktisk hænger sammen med hans tilgang til tingene og hans mentale balance, at det vi måske heller ikke får øje på, det ved jeg ikke, om det ikke også er din erfaring, nu er vi jo ikke ude i noget evidens her, men jeg ser bare, når vi også trives indvendigt, så trives det yderliv også bedre, hvor vi jo tit tror, det er det yderliv, der skal fikses, så kommer det andet. Er det ikke også det, du ser? Jo, helt sikkert. Jamen, helt sikkert. Altså, jeg har jo også rigtig mange coaching-klienter, der er rigtig, jeg har typisk ledere, og ledere, som er ledere af store virksomheder, og som ofte får den erkendelse af at have løbet og løbet og nået toppen, for så at stå der og sige, hvad var meningen, og ikke kunne mærke sig selv, og ikke forstå, nu skulle jeg jo have været glad. Altså, det var jo nu, jeg skulle altså, se hvad, alt, hvad jeg har skabt. Og det er altså virkelig, virkelig klassisk, og det er ikke for at nedgøre nogen, men det er bare for at sige, man er nødt til at tænke undervejs i den her proces i sit liv, som ens liv er. Altså definere for sig selv, hvad er succes? Hvad er mening for mig? Hvad er meningsfyldt? Fordi ellers kan man godt ende som plus 50 og stå og kigge og blive lidt småked af det over, at man måske fuldstændig har løbet i en forkert retning og kommet enormt langt væk fra sig selv. Så er der jo selvfølgelig altid en erkendelse og en mulighed for udvikling derfra, og det er også noget, vi alle sammen skal igennem. Men jeg vil håbe, at det også bliver mere, det ved jeg også, det er, altså mere fint, mere efter, at flere efterstræber det her med at kigge indad for at kunne være noget ud af os for ledere. Altså at se det, at have stor selverkendelse som en rigtig stor leders styrke. Ja, det lyder som en rigtig, rigtig god ting, tænker jeg i mit arbejdsliv. Ikke? Ja, men det interessante er, at der var den her store undersøgelse for nogle år tilbage, hvor man havde fulgt en gruppe mennesker, hvad tror jeg, det var i 75 år, og hvor det jo netop var typisk, at når de nåede til enden af deres liv, det der gjorde, at man havde haft en følelse af at være en succes i sit liv, det var faktisk, om man har haft nære relationer, og man har levet efter sit hjerte. Ikke? Og det er jo nogle helt andre ting, end hvad man havde opnået. Og hvor mange maratons man havde løbet, og hvor mange kurser man havde taget, og sådan nogle ting. Det er nogle helt andre dybere værdier, der faktisk betyder noget. Ofte opdager vi det først, når vi bliver gamle. Jeg tænker, det er også derfor, mange gamle bliver triste. Fordi så er det måske, når man er over 70, føler man måske, det er for sent. Det tror jeg så ikke, det er. Jeg læste et sted, Louise Havis var 60, da hun startede hele sit imperium. Så jeg tænker, der er aldrig noget, der er for sent. Men hvis vi skulle tale om, nu nævnte du taknemmelighed før, som man allerede kunne starte med ved tandbørstning. Hvad er der ellers af værktøj eller skruer, vi kan skrue på for at få det bedre? Altså nu tager jeg lige den her bog frem, ikke? Jeg har skrevet en bog, der hedder Mental Topform. Og der er bare givet 28 eksempler på ting, så der er masser af ting, det handler om. Meget af det handler om at arbejde med vores tankemønstre og vores opfattelse af os selv og omverdenen, kan man sige. Så man kan også arbejde med noget, der hedder et fleksibelt optimistisk livssyn, som også er en teknik.
hvor man øver sig i, ikke med, altså det er dybest set ikke at være så dømmende med det samme, så det er også noget af det, der ligger i mindfulness og de principper, Ja. I arbejder meget med. Men der er simpelthen en kognitiv teknik til at lære at stille spørgsmålstegn ved ens egne tanker, fordi vi er så hurtige til at hoppe over i noget kritik, og til at tro, at også at vi tror, at vi ved alt om, hvordan andre mennesker har det og tænker. Ja. Altså vi dømmer andre i situationer, fordi vi tror, at de må vide præcis det, jeg ved. Ja. Men glemmer, nej, de kommer med en helt anden livsopfattelse, og de har måske en helt anden, og måske endda noget at bidrage med, men som vi kan ende med ikke at opdage, fordi vi bare sådan har lavet sådan en konklusion på, sådan her er verden, og sådan her ser jeg dig. Og, så det handler enormt meget om at bruge det, man kalder fleksibel optimisme, hvor man ligesom åbner sig op for mulighedstænkning for det første, og så også åbner sig op for ikke at vide alting. Ja. Som selvfølgelig også kan være skræmmende, fordi det er mere trygt, hvis vi bare har kontrol og ved det hele. Så det er også det kræver noget mod, men det er en rigtig god øvelse, og den arbejder jeg jo rigtig meget med det, i det her to program, hvor jeg havde dem, der hed Pessimisterne, blandt andet var det en teknik, vi brugte. Men det er egentlig noget, alle kan få glæde af. Jeg har også arbejdet med nogle overlæger på et hospital, som også havde nogle store aha-oplevelser i forhold til den der måde at være så hurtig i sin tankegang og sin konklusion af, hvad der er rigtig forkert og problemer. Og, altså, men når vi lige zoomer lidt ud, så opdager vi, at der er egentlig meget mere at lære om os selv og andre. Og, flere, og så får man flere løsninger på problemerne. Så, ja. Ja, så det er en teknik. Jeg ser det bredere perspektiv, tænker jeg også. Det er meget sjovt, du siger det, fordi at for et stykke tid siden, der kom min datter ud for noget uheldigt med sit underliv på sygehuset. Og deres første, uden at reflektere, det var, så fjerner vi det. Og hvor vi jo så stillede nogle andre spørgsmål, fordi vi nu lever på en anden måde. Men jeg tror, at de fleste vil sige, okay, der er noget galt, vi må fjerne det. Ja. Og det tænker jeg netop bor i den der med, ikke at glemme at være nysgerrig, også som læge, at sige, alle børn, alle underliv er ikke ens, alle kvinder er ikke ens. Så kunne vi gøre det på en anden måde? Kunne der være andre veje her? Kunne vi se tiden anden eller sådan noget? Så det giver jo rigtig god mening, det der ja. Med, at man måske faktisk også får nogle bedre resultater med patienterne, hvis man lige sådan lytter. Det er jo et godt sted, men det gælder ja. Vel også i mellemrum mellem os bare i parforholdet, i familien. Hvis vi lige stiller lidt flere spørgsmål og bliver nysgerrige, i stedet for at tænke, om de er ligesom mig. Ja, vi ved at forholde sig åbent og ikke bare skynde sig at lave en konklusion, men vi kan jo selvfølgelig være nødt til det nogle gange i et presset arbejdsliv eller en situation. Ja. Men i alle de situationer, hvor det er muligt, så ligesom spørg også, fordi vi har en tendens til at tro, om det, jeg tænker om noget, er sandheden. Det må bare være sandheden. Men altså, man faktisk kan kigge på sine tanker og sige, den her tanke, jeg har lige nu, den er jo så, vores tanker er jo baseret på en masse mønstre, og alt, hvad vi har af erfaring gennem livet, som er skåret ind til, at vi laver nogle hurtige konklusioner, for sådan fungerer vores hjerne, sådan, så vi hurtigt kan konkludere og handle. Men det er jo ikke sikkert, at vores erfaringer gør, at det, vi lige tænker nu, bliver sandt. Så det der ligesom abstrahere og kigge, den her tanke er jo egentlig bare en tanke, der eksisterer. Og det er også sjovt at være lidt nysgerrig på, kan vide, hvorfor jeg egentlig får den tanke. Hvad ville der ske, hvis jeg havde en anden tanke om den her situation? Hvad ville det så skabe af mulighedsrum? Så ja, det er en super god, og igen en øvelse, man ikke bliver færdig med nogensinde. Nej, for det gælder vel også en selv, tænker jeg, ikke? Fordi der kan vi jo også være ekstremt selvkritiske i forhold til os selv, tænker jeg. Ja. Også det hele vores, i forhold til selvværd og selvopfattelse, selvaccept, selvrespekt. Alle de tanker, hvad vi har samlet op ubevidst, og det er jo ikke noget, vi gør for at skade os selv eller andre. Vi har bare samlet ting op og konkluderet, og nogle gange ofte på baggrund af, at vi er blevet såret af forskellige ting, så har vi lavet nogle hurtige konklusioner, men hvor vi nogle gange kommer til at gøre os selv mindre eller andre forkerte. Og det har vi gjort, fordi vi har skulle trække os, så vi ikke selv skulle opleve smerte. Så det er jo meget komplekst. Ja. Og man behøver ikke at dømme sig selv eller kigge tilbage til hele ens historie, men det at kunne holde sig i nuet åben for, måske er der andre måder at gå til det her, men også som du siger, have mere kærlige tanker, mere mulighedssøgende tanker om sig selv, er helt sikkert noget, vi alle sammen kunne have glæde af. Har du et godt fif til det der med, hvordan får man, fordi rigtig meget oplever jeg, at mennesker jo bare er fanget i tanken, og vi slet ikke når at opdage, at der faktisk er en mulighed for lige at iagttage tanken. Hvad kunne være et godt fif, tænker du, til, at man faktisk kan øve sig i at begynde at kigge tanken, i stedet for at leve den?
det der handlerum, der er mellem, altså der er mellem tanke og handling, at der er et sekund af mulighed for at gøre noget andet, ikke? Det er jo det, man skal opdage, som er Ja, så fint. lige præcis. Og der er, altså meditation er jo et sindssygt godt redskab, men alt, hvad du kan gøre, som får dig til stede i nuet, og der kan du bruge dine sanser på alle måder, lugtesans, høresans, føle, mærke dit hjerte, hvad som helst, der får dig til stede i nuet, så du ikke reagerer bare på autopilot. Så det er jo en træning i sig selv, nærværstræning på alle måder, Ja. At være med det, der er, i stedet for at skynde sig hen, ofte igen på baggrund af flugt fra noget, man ikke har lyst til at opleve eller mærke, så skynder vi os ud i fremtiden, også i vores tanker. Så det er en kæmpe øvelse at være til stede i nuet. Og det er noget, man kan øve sig på hele tiden også. Ja. Der vil jeg sige, yoga bruger jeg rigtig meget til det. Og så bruger jeg faktisk også det der med at gå i vandet, når jeg står i havet. Når man laver ting, hvor man bliver udfordret, for eksempel i kolde vand eller yoga, hvor man skal, altså, så har man jo ingen mulighed for at have sine tanker nogle andre steder. Så de der, hvor man kan bruge sin krop til at blive tvunget til at være i nuet. Forstår du, hvad jeg mener? Det er gode øvelser. Ja, ja, men og det jeg tænker, træner at i hjernen, kolde vand, der kan man næsten kun være i nuet, fordi man der man stopper fuldstændig. Jeg er kun nået til de kolde brusebad. Jeg har ikke tur det der med at gå ud i havet, men det kræver også, at havet er lidt tættere på, tænker jeg. Fordi hvis jeg først skal køre, så når jeg tænker for meget over, at det her det er en god idé. Altså, jeg ser det som sindssygt god mental træning, og refleksen i forhold til det kolde vand, det er jo for det første, jeg har ikke lyst til at komme derned, så ens hjerne går allerede i gang inden. Ja. Med at lave en masse historier om, hvor frygteligt det er, ikke? Altså, og jeg siger altså til folk, du kommer ikke til at dø af det her. Altså det er som om, hvor vildt tror du det bliver? Altså du får det godt, men du kommer helt sikkert til at overleve, jeg lover det. Men altså der er allerede noget på vej ned med tankerne om fremtiden, hvor koldt det nu bliver. Og lige så snart du rammer vandet, så siger din hjerne bare til dig, at det her det er for sindssygt skyndt dig op, ikke? Altså så igen, du flygter. Så det er en ret interessant mental øvelse at gå ned og bare gå ned, være med det, stå, træk vejret dybt, selvom du mærker, nu er det koldt. Ja, det er det. Og så trækker vi vejret. Altså, det er en virkelig god øvelse til at arbejde med sin hjerne, der bare vil flygte afsted fra alt ubehag. Jamen, lige præcis. Så og faktisk er der jo en læge, Søren Ballegaard, tror jeg, han hedder, der har lavet en bog omkring stress, og hvordan at man kan håndtere stress på en helt anden måde, end den gængse. Og en af hans fif er faktisk det her med at skifte mellem kolde og varme bade også. Så har han også nogle tappingspunkter med, og sådan noget. En helt anden tilgang, end læger normalt faktisk har til stress. Så det giver jo god mening, og så er der hele den der Wim Hof også retning, som han... Men det er jo med at finde de der små fif, og det her kunne jo også bare være at starte med det kolde bad i bruseren. Men jeg tænker, du snakker taknemmelighed, og så er der noget omkring det her med mental bevidsthed, hvor vi kan træne nærværet, blandt andet at bruge sanserne. Men så nævnte jeg jo også lige kort styrkerne, det var jo dem, der i sin tid bragte os sammen, og hvordan tænker du, at vi kan blive mere bevidste i sådan et helt almindeligt dagligt liv på de her evidensbaserede styrker, som vi alle sammen har med os? Ja, altså styrkerne er et virkelig godt redskab. Man har jo lavet en masse forskning, der viser, at der dybest set findes 24 universelle styrker. Det er der i hvert fald nogle meget dygtige teoretikere, der mener. Og ud fra det, så har vi alle sammen 2 til 5, som vi har udviklet mest. Og det mener man jo er på baggrund af, hvad vi er blevet rost for igen, vores erfaring, hvad har vi fundet ud af, virker for os, og så ligger der noget i vores personlighed, hvad der passer til os. Så der er vi ligesom noget, hvor vi har fundet ud af, det her passer godt til mig. Det kan man så gå ind og teste, tage en test og finde ud af, hvad for nogle styrker har jeg. Og den måde, man kan bruge det til, det er igen til at skabe det her fundament af ro og ja, styrke i sig selv, til at håndtere det, der sker omkring mig. Jeg ser det meget som sådan at det er med til at styrke ens oplevelse af identitet. Og så kan man også bruge dem til at komme i flow, det er sådan en anden snak. Men det her med at være opmærksom på, hvad er det, jeg er særlig god til, hvad er det, jeg kan bidrage med, det, hvad er det, jeg i enhver situation kunne hive frem, og være en, der kunne bidrage med til andre. Det giver os noget trivsel og noget selvværd også, som er rigtig godt. Som også gør, at vi igen tilbage til det, jeg sagde med, hvad definerer vi som succes? Så i stedet for at løbe hen efter et mål, et yderstyret mål, så hvis du lever efter dine styrker, efter dine værdier,
så kan du faktisk være en succes lige nu. Altså, så kan du opleve med dig selv, jeg kan være stolt af, at jeg indeholder de her ting, og jeg efterlever dem, og det skaber sådan en integritet og en robusthed Ja. til bare at være den, man er, og en større selvaccept, jeg kunne sætte mange ord på, men altså en større selvaccept også, Det styrker vel så man egentlig også bedre kan kernen i mærke, den, vi hvad. oprindeligt er, ikke? Ja, det er det. Det er Ja. det. Noget Følelse af af det, at jeg synes, stå der er så stærkt. sjovt, når jeg har arbejdet med styrke, Louise, det er, at hvis jeg, en af de der små øvelser i styrkearbejde kan være, prøv at gå hjem og spørge din familie, hvad ser de her styrker hos dig? Det er enormt grænseoverskridende for mange mennesker, og det er egentlig kommet mega bag på mig, for jeg tænkte, det burde jo være helt normalt et eller andet sted, at vi kunne gå rundt og tale om styrker med hinanden, og især i vores familie. Hvorfor er det her så skidesvært? Undskyld sproget. Ja, altså vi har noget, vi har jo noget, du skal ikke tro, du er noget kultur, ikke? Man skal ikke være alt for selvhævdende i vores kultur, så jeg tror, der er mange, der bliver sådan generet forlegne, når andre sætter positive ord på en. Og det er også en enorm følelse af at blive set, fordi du kan godt sige til nogen, rose dem for, nej, det er sikkert et godt stykke arbejde, du gjorde. Men hvis du bruger styrker, der siger, du gjorde simpelthen det der arbejde så godt, og jeg kunne se, at du brugte dine lederevner og din optimisme og din nysgerrighed, og det gjorde jo, at du kom frem til det der resultat, hvor var det bare interessant at se dig være så dygtig, whatever. Men det er jo en helt anden ros at modtage. Gud, jeg er virkelig blevet set, Gud. Altså, det er sådan også lidt en blottelse måske, men det er en helt anden måde at interagere en sådan overfladisk, hvad vi ellers bruger vores, vi er ikke særlig nuanceret i vores sprog, når vi roser hinanden normalt. Nej, der kan styrkerne jo være et godt sprog at få ind under huden, som virkelig også gør, at det løfter en selv. Det der med at blive bevidst om, at der faktisk er noget, jeg har med mig her, som jeg er god til. Og når jeg omsætter dem, så vokser de, og så vokser jeg også, ikke? Ja, og folk bliver meget rørte, og generer det i øjeblikket, men også tit meget rørte. Jeg bruger det rigtig meget også på arbejdspladser og i teams. Ja. Og det er den der oplevelse af, det er sådan lidt farligt det her, men bagefter er det også sådan helt euforisk. Man er blevet set for den, man er, og man føler virkelig en meget større samhørighed med de mennesker, når man sætter mere nuancerede ord på, hvad man ser af kvaliteter hos hinanden. Og så er vi igen tilbage til, at det er jo lidt spøjs, vi har fået skabt sådan en kultur af, at det at tale om det gode og det positive, både ved hinanden, men også ved livet, at det egentlig er så smadret og svært. Det synes jeg jo er dybt, dybt underligt. Og alligevel så er vi jo dem, der bliver målt som at være de lykkeligste i verden, hvilket jo så heller ikke stemmer overens med, når vi så ser statistikkerne for, hvordan vi egentlig har det. Hvad er dit bud på, at målingerne er vi de lykkeligste ofte, og så alligevel er vi også et samfund, der har det rigtig svært? Altså de der målinger, jeg ved ikke rigtigt, nogle gange tror jeg, at de bliver lidt forvekslet med frihed og tryghed, at vi lever i et samfund, som er mindre korrupt og så videre, så vi har nogle grundvilkår, der er bedre, men det er ikke den måde, jeg vil definere lykke på, altså, fordi der er noget, vi ikke er gode til, og det er det, vi ser i statistikkerne omkring selvmord, depression, stigende angst, alt det her, og det er, at vi ikke er gode nok til vores sociale relationer. Vi er ikke gode nok til at dyrke dem. Vi har ikke en kultur. Vi har alt for mange, der sidder alene. Skilsmisse, alle mulige. Det er ikke kun ældre og unge mennesker, der sidder. Vi har meget stor grad af ensomhed, som jeg ser som vores allerstørste problem imod den mentale sundhed og i det hele taget i forhold til at føle os glade. Og det er jo også et tabu at sige det, at kunne sige det, at man føler sig ensom. Og så også, hvad skal man så gøre ved det? Der er vi virkelig bagud i forhold til så mange andre lande, fattigere lande, hvor man har forstået, at værdien, den største værdi, vi har, det er glæden ved at være sammen. Fordi det er den måde, vi er skabt som mennesker. Vi får enormt meget trivsel ud af at have en samhørighed og et fællesskab og et meningsfuldt fællesskab med andre. Det er vi ikke så gode til at skabe i vores kultur. På den måde er vi fattige. Ja, men det kan jeg sagtens følge dig. Ja, det er jo lidt mærkeligt, fordi i gamle dage, da jeg var barn og sådan noget, der havde vi jo et ret aktivt foreningsliv, og på en eller anden måde må der jo være sket noget i de generationer, der er kommet efter, i forhold til at holde fast i det her foreningsliv, at der måske også er blevet puttet noget præstation over i foreningslivet, og der i hvert fald ikke er den der sociale sammenhængskraft i den, hvis jeg går til håndbold, eller hvis jeg går til... Det er hele tiden noget, så skal vi præstere, så skal...
Det tænker jeg også tit, hvis folk så går til et eller andet spænding eller sådan noget, så skal det ofte have et formål at komme i fjernsynet, og vi spinder for kræftens bekæmpelse. Nej, vi gør det, fordi vi bare synes, det er fedt at være sammen. Det ved jeg ikke, om du ikke også kan se den tendens, at der hele tiden skal have et eller andet formål, noget vi kan præstere og vise frem, se hvor gode vi er, i stedet for bare at sige, det her gør vi, fordi det er super sjovt. Ja, præcis. Vi synes igen, det er finere at hylde individualisme og individuelle præstationer og ligesom sådan overmenneskelighed i forhold til fysisk udfoldelse, ikke? Altså det skal ligesom være lidt ekstremt. Men jeg vil sige, der hvor jeg personligt i de sidste mange år har fundet størst lykke, det har faktisk været netop i foreningsliv og i fællesskaber, hvor man er sammen om noget, sport eller hvad pokker det nu er, et fællesskab, men og hvor at det, man er sammen om, er vigtigt, men det er lige så vigtigt, dem, man er sammen med. Altså, ja. Så det vil jeg klart anbefale alle, altså hvis man føler sig på en eller anden måde ensom, hvis du interesserer dig for hvad som helst, find en forening eller lav en forening selv. Ja. Altså, og så sørg for, at det her fællesskab kommer til at vokse, fordi der finder man altså noget styrke og noget livskvalitet. Jeg tror faktisk også, det var det, der gjorde, at jeg ikke mistede mod, da jeg startede som selvstændig for lidt over de der 12-14 år siden, fordi der var noget, der hed Morgendagens Heldinder. Det var et fantastisk kvindenetværk, jeg kom ind i og var enormt aktiv i, og i dag kender jeg jo simpelthen kvinder over hele Danmark fra det her netværk, som desværre døde, men det var simpelthen sådan en boost af det her med at blive mødt af så mange seje kvinder, der alle sammen drev det samme og havde de samme udfordringer og spørgsmål på livet. Så det kan jeg jo sagtens følge, at det kunne være vigtigt. Men hvis vi nu skulle tænke som den almindelige dansker her til sidst, hvis du skulle prøve at give nogle idéer til, hvad kan man gøre sådan med sig selv i sin dagligdag for at komme i gang med at begynde at ændre og leve sådan lidt mere lykkeligt? Vi har lige talt om relationer, så det første jeg ville gøre, det var at kigge på, jeg har i min bog sådan et jul, det er også lige meget, men sådan et jul med 10 vigtige livsdomæner, hvor et af dem er relationerne. Altså 10 domæner, man ved har med følelsen af lykke og glæde at gøre. Og vi ved fra forskning, at relationer er bare langt det vigtigste. Altså det er ligesom, hvis vi kan kun rykke på et parameter, så er det det, vi skal rykke på. Så jeg vil starte med at ligesom bruge lidt tid på at reflektere over, hvad har jeg egentlig af relationer? Også hvor gode er de her relationer? Ikke at du skal have mange relationer, men have nogen, hvor du føler dig set og hørt. Og nogen, der vil nogen som dig, og det lyder som om det fællesskab, du har haft med de kvinder. Jeg har også en rigtig god kvindecirkel, jeg er en del af. Og hvis man ikke har det, så må man prøve at skabe det selv. Der er helt sikkert nogle andre, der også kunne tænke sig det. Ja. Så helt sikkert se, er der noget, jeg kunne udvide i forhold til mine relationer? Er der nogen, jeg kunne dyrke noget mere? Altså lave sådan en liste over, få ringet til folk også, du glemmer i hverdagen, at du ikke har fået snakket med en eller anden, altså lav noget struktur i forhold til at være i kontakt, og især nu i de her tider. Ja. Det er simpelthen noget, man ikke må gå ned på, det her i forhold til relationer. Så det er det vigtigste. Og så, altså natur er sindssygt vigtigt for vores mentale helbred. Altså kom ud i naturen, og det er noget, vi alle sammen kan. Og igen, det kan godt være, at man sidder derhjemme og synes, åh, nu regner det, og der er meget galt. Men lige så snart du kommer ud, så bliver du glad, og der kan man faktisk bare gå. Der er jo lavet nogle studier, hvor hvis du bare går en halv time i sådan lidt rask gang, så får du mindsket alle de stresshormoner, du har bygget op. Så det er vildt effektivt at gå i naturen i forhold til lige at få dæmpet noget af alt det, der larmer, så du kan mærke, at du rent faktisk er glad. Og du får mere overskud til så at tilvælge relationer, for eksempel. For det kræver også et overskud nogle gange. Hvis vi er for kede af det, så får vi bare lyst til at lukke os inde i vores lejlighed og ikke tage nogen initiativer. Så det der, sving dig selv ud og gå en tur. Når du så kommer hjem derfra, så vil du have et eller andet overskud, der gør, at du måske kunne lave en aftale og komme ud og gå en tur. Så er der rigtig meget med vores rutiner, man kunne lave om morgenen til taknemmelighed, kigge på, hvad jeg er glad for, hvad jeg er glad for i mit liv, hvad der er sket af gode ting i dag, og igen, lad være at gøre det for stort. Fokuser på de nære små ting. Du har en god kop kaffe, solen skinner, det er nok til at kunne glæde sig over, og så ikke fokusere på at sammenligne sig for meget med andre mennesker. Det er også sådan noget virkelig, der kan dræne os, hvis vi bruger for meget tid på de sociale medier, og tror, at alle andre har det godt, og alle andre er med i nogle virkelig fede fællesskaber, eller har det fede job, og skal på ferie alle mulige fede steder. Ikke lige nu, men normalt. Altså, prøv at tage dig selv i, og
og ikke sammenligne, men bare kigge på succes for mig, et godt liv for mig. Hvad er det? Altså også gør der nogle refleksioner. Hvad gør egentlig mig glad? Man kunne lave en liste med 10 ting. Hvad gør mig glad? Altså, og så skrive en liste på 10 ting, og når man så mangler lidt energi, så må man finde sin liste frem og sige, hvad er de her 10 ting, kan jeg gøre lige nu? Så det er sådan små styrkeøvelser, ligesom hvis du tænker, nu skal jeg træne den her armmuskel, så vil du godt vide, hvordan, men du er nødt til at finde nogle måder til at træne din mentale muskel, til at holde din glæde, dit overskud højt. Så kan man arbejde med sine styrker, som vi talte om, og det gør jeg på den måde, at jeg selvfølgelig har taget en test i forhold til, hvad er mine styrker, og så bruger jeg det om morgenen, når jeg mediterer, så tænker jeg over og gentager for mig selv, jeg er optimistisk, jeg er nysgerrig, jeg er fuld af kærlighed, kunne jo være noget, jeg sagde til mig selv. Og så tænker jeg, hvad skal jeg i dag? Hvor kan jeg bidrage ekstra meget? Er der noget, jeg skal i dag, hvor det vil være rigtig fedt, at jeg tænkte over aktivt at være mere nysgerrig eller mere taknemmelig? Og så på den måde have det med i min dag. Jamen, det synes jeg er nogle fantastiske, så er man jo allerede godt i gang. Og det glæder jo mig rigtig meget, at du siger meditation, fordi det er jo også det, jeg har set igennem årene, hvordan positiv psykologiforskning og mindfulness jo faktisk smelter mere og mere sammen, og to sider samme sag, fordi i bund og grund, så handler det jo om at opdage, at vi har faktisk så mange knapper, vi kan skrue på, for at have det gode liv, som ikke handler om at skulle bruge penge på noget som helst, men som handler om en indadrejse. Så jeg synes, det er nogle super, super gode ting, du kommer med. Så et eller andet jeg sted tænker jeg det hele taget om i gang. Ja, og det der med meditation, for nogen kan det være sådan et ord, der skræmmer lidt, og så tror man, man skal lære alle mulige ting, men i virkeligheden er det også bare at træne at være nærværende, at være i nuet. Ja. Fordi vi er virkelig meget ikke i nuet, og hvis vi ikke er i nuet, så kan vi ikke mærke os selv, så kan vi ikke mærke, hvad der gør os glade, eller hvad der gør os kede af det. Så den første øvelse starter med, hvordan har jeg det lige nu? Hvordan føles det at sidde her lige nu? Hvad kan jeg se omkring mig lige nu? Hvad kan jeg dufte? Hvad er det egentlig, jeg tænker på lige nu? Hvad er det for en følelse, der er? Og så lad være at dømme sine følelser. Så hvis der er kedærdighed følelser, så må vi kigge på, nå, hvad handler kedærdighed om? Vær med det. Jo mere vi gør det, jo hurtigere går kedærdighed væk igen. Og så husk, at følelserne hele tiden forsvinder, skulle jeg til at sige. De er hele tiden bølger af gode og dårlige følelser, så man skal ikke lade sig skræmme af det. Så det er noget med at turde være nok til stede i sig selv, som er step 1 for, ja. Men lad være at gøre det til for kompliceret også. Ja, lige præcis. Gør det mindst vigtige, eller det mindst rigtige for dig, der virker, tænker jeg. Og ellers så vil jeg jo varmt anbefale, at man køber din bog Mental Topform. Fordi der kan man få meget mere at vide om det her med, hvordan vi kan arbejde med os selv for at have et indre, der trives og er lykkeligt, uanset hvordan det ydre ser ud. Det har været kæmpe fornøjelse. Det her fundament. Ja, og i den bog vil jeg bare lige sige, der er det sådan meget praktisk med øvelsesbaseret, for jeg tænker netop for ikke at komplicere, og man tænker, det er noget med psyken, så kan det virke enormt komplekst. Men der er ret simple øvelser at lave, så om det er min bog eller hvad det er, men det vil jeg bare anbefale, at man sætter sig ind i, så man ikke får tingene overkompliceret. Men bare ja, går i det gang. Kan vi også godt have en tendens til, ikke? Og så laver vi sådan en lang liste. Det er ligesom, når man skal på kurs, så skal man både det ene og det andet og det tredje, og så når der går 14 dage, så mister man modet. Så det er at gøre det så enkelt, som jeg hørte sige det, som overhovedet muligt. Ja. Ja. Og starte der, hvor man er parat til at starte. Ja. Og så vide, at det kan være, at det ikke gik i dag, så går det måske i morgen, ikke? Så også lade være at være for hård ved sig selv, når man ikke lige får gjort alt det, man havde besluttet sig for. Ja. Så er der en ny dag igen i morgen. Jamen, det har været en kæmpe fornøjelse, Louise, og jeg håber, ja, dem, der sidder derude og lytter med, de virkelig er blevet inspireret til os. Vi kan faktisk gøre rigtig meget selv for at trives bedre i vores liv, og det handler ikke om det ydre, det handler i første omgang om at tage sig selv alvorligt et eller andet sted, og så gøre noget godt for sig selv. Tusind, tusind tak i hvert fald, fordi du ville tak være med. Og så vi skal dejligt. Nok lægge din bog op, så folk også kan finde den. Tak, tusind tak. Kæmpe fornøjelse. God dag. Ja, i lige måde. Hej.